Mange mennesker stiller mig spørgsmål, og jeg vil rigtig gerne svare på dem. Og et af dem er, Michael, det er med en anerkendt dialog. Hvad er nu det for noget? Ja, jeg har jo fundet en metode, og jeg selvfølgelig har ladet mig inspirere af mange forskellige steder. Plukket hist og pis alle vegne. Og jeg kalder den anerkendende selvansvarlig dialog, eller Hoffmann-metoden. Og den indgår i et system, hvor sådan en femdeling, hvor at den øverste lette, det bare kører ud af, og den nederste svære, og så kommer vi så ned i bunden, sådan halvvejs, nej, næstsidste sted. Anerkendende dialog. Det går ud på, at man afsætter tid sammen, og så sker nogle helt bestemte ting. Jeg vil ikke gå så dybt ind i det nu, for det er et meget, ret stort system, som man skal øve sig i. Men det er noget med, at først så anerkender man hinanden, og får lagt en god positiv bund. Så starter den ind med at fortælle om, hvad der er udfordringen, så den anden ved, hvad det går ud på. Og så fortæller man ud fra sig selv, uden at kritisere, uden at bebrejde, i små portioner, så den anden har chance for at lytte og forstå og gentage, sådan at man kan høre, ja, det var lige præcis sådan, det var. Eller, nej, det var godt nok det, jeg sagde, men det var ikke lige sådan, det er på den her måde, det er her. Og sådan fortsætter man at komme rundt i alle kroge af alt, hvad der foregår inde i mig. Jeg udforsker mig selv og inviterer min partner ind for virkelig at forstå, hvordan det er med mig, uden nødvendigvis at være enig. Nå, når det er overstået, så kan jeg, hvis det er passende, gå. Og det foregår typisk sammen med mig i forløbet i parterapien, hvor vi virkelig får gravet ned i alle de allermest smertefulde ting, hvor jeg styrer processen. Men man kan også, når man bliver rigtig dygtig selv, gøre det. Prøv at finde ud af, hvor kommer det egentlig fra? Hvorfor har jeg den overbevisning, at rødhårede mennesker, de er bare ude på at snyde mig? Hvor søren kommer det fra, altså? For jeg er den eneste, der har det sådan, der er ikke andre, der har det på samme måde. Selvom jeg tror, at alle måtte have det på den her måde. Så er det den andens tur til at gøre nøjagtigt det samme ud fra nøjagtigt den samme situation. Fortæller man om min oplevelse af det. At det, der skete, det er helt konkret. Og det bliver gentaget frem og tilbage, så det virkelig bliver forstået. Og når det er overstået, jamen så anerkender man den anden og fortæller, hvad det gør ved en at høre. Og om det gav en større forståelse, om i det hele taget er en taknemmelighed over, at man er i stand til at dele på den her stille og rolige måde, uden at føle sig kritiseret, bebrejdet, eller skudt noget i skoene, som overhovedet kan noget med sagen at gøre, at man har lov til at udtrykke sig på en hensigtsmæssig måde. Så der er nogle helt bestemte regler, der skal overholdes her, som skal øves. Men det her, det er ryggraden i hele Hoffmann-systemet af kommunikation og følelser. Og jeg kalder den som sagt Hoffmann-metoden. Meget central. Og vi øver den så vidt muligt hver eneste gang i hver eneste par-session, til hver eneste par-coaching. Fordi den er så vigtig. Og dels så kommer vi rundt i krogen og får luftet ud i alle de usagte ting, eller alle de misforståelser, der har været. Men dels så lærer I også værktøjet selv at kende, så I kan bruge det resten af jeres liv. Og I kan bruge det i alle andre sammenhænge også. Prøv lige at forestille dig, at når man siger, jeg vil gerne lov til at forstå dig, hvad er du mener her? Det kan folk godt lide, i stedet for, nu skal du høre her, hvad jeg mener. Nej. Så det er den anerkendende selvansvarlige dialog, eller Hoffmann-metoden, som foregår hele min klinik, men som bestemt også kan foregå derhjemme. Meget, meget effektivt.